Velkommen til Arrow podcast, der i dagens afsnit handler om Microsoft Windows Virtual Desktop. Jeg hedder Claus, og jeg er System Engineer her hos Arrow. Og jeg hedder Martin Fischer, og jeg sidder som Business Development Manager med fokus på Microsoft Azure og IoT. Vi har tidligere lavet en podcast omkring Windows Virtual Desktop, så det vi skal tale om i dag, det er ikke det her med arkitektur og komponenter og overblik i den forstand, men mere fordi produktet det er ikke længere nyt. Er man ny til Windows Virtual Desktop og ikke har kigget på det tidligere, så kan man tage en lytter på det første podcast afsnit. Det vi skal tale om i dag er nyheder siden sidst og ting der er værd at vide om produktet og ikke mindst RDS, altså Microsoft Remote Desktop Services, kontra Windows Virtual Desktop, som får lidt ekstra fokus i dag. Men ganske kort, for at sætte scenen, hvad er det egentlig Windows Virtual Desktop er for en størrelse? Windows Virtual Desktop fra Microsoft er en desktop- og applikationsvirtualiseringsservice, der afvikles i skyen, altså nærmere bestemt Azure og Azure Only. Funktionaliteten er tilsvarende det, som man kender allerede fra RDS, altså Remote Desktop Services, og Citrix Virtual Apps and Desktops og VMware Horizon. Og Formålet er sådan set bare at levere desktop og applikationer ud til brugerne, de ressourcer, de skal bruge for at skabe det arbejdsmiljø, altså det digital workspace, som de skal bruge til at udføre sit daglige arbejde på tværs af alle typer klienter. Og tingene bliver eksekveret og styret centralt fra, og det er sådan set en fordel, for i stedet for at være distribueret ud på de respektive klienter, så bevarer man kontrollen med både applikationer og data. Kan man ikke bare bruge Office 365-applikationer? Altså er virtualisering af desktops og applikationer, er det ikke et overstået kapitel, Claus? Jamen svaret på det er både ja og nej, fordi hvis 365 er det eneste, man har behov for til at udføre sit arbejde, så jo, så har man jo ikke noget at bruge virtualiseringsteknologi til. Sagen er bare den, at der er mange, rigtig mange applikationer, som stadigvæk ikke er enablet til at blive leveret på den måde, og skal enten installeres på klienten, og administreres med det bøvl, som det nu medfører. Eller alternativt, så kan man kigge på Windows Virtual Desktop eller lignende komponenter og løsninger til levering. Mange vælger simpelthen i stedet for at levere de her applikationer og desktops virtualiseret fra centralt uh, datacenter. Uh, typisk har det jo været on-prem, men i det her tilfælde, der er det så public cloud. Det gør simpelthen uh, vedligeholdelsen af den daglige administration af de her applikationer lettere, og øger faktisk også sikkerheden, fordi det befinder sig ikke længere ude på de respektive klienter. Det er centraliseret, og man kan sige, at ved at benytte den her teknologi, så er det secure by design. Der kører rigtig mange installationer i dag, og det beviser jo i sig selv behovet for den her teknologi, så vi er ikke helt derhen, hvor vi kan undsige os virtualisering. Og det er altså her, Windows Virtual Desktop lander i det her marked. Som sagt, det vi skal tale om i dag, det er jo det, der er nyt uh, siden sidste podcast, og ikke mindst uh, RDS kontra Windows Virtual Desktop. Men lad os starte med det sidste, RDS kontra VVD. Så altså, der er jo rigtig mange RDS, uh, Remote Desktop Services, installationer i drift, ude i virkeligheden i dag. Det, det er fakta. Så hvorfor er det, man skal se på Windows Virtual Desktop? Det er der sådan set flere gode grunde til, kan man sige, fordi Windows Virtual Desktop udnytter nogle nye muligheder, som er kommet ikke mindst i kraft af cloud services. Og vi skal lige, jeg synes lige, vi skal gennemgå et par stykker af de her fordele. Og for at starte et sted omkring licenseringen, som hvis man har beskæftiget sig med deres miljøer, så ved man også, at licensering det er et kapitel for sig, fordi alle de serverinstanser og de roller, som indgår, de skal licenseres på operativsystemerne, man skal have det, man kalder RDS-kaldelse, altså Remote Desktop Services Client Access Licenser. Det skal også være på plads. Og så skal man jo typisk have en eller anden form for Office 365-licensering med en, det, man kalder en shared computer activation. Der er nogle specielle licensmodeller, der understøtter det. Men der er op til flere licenser, der skal være på plads, for at man kan levere de her services til brugerne fra et RDS-miljø. Og på Windows Virtual Desktop, der er licensdelen, der er den voldsomt simplificeret, fordi for at tage et eksempel med en Microsoft 365 Business Premium licens, som jo også er en ret kosteffektiv licens, der er der i sagens Office i, inkluderet i den her licens. Der er også en OS-licens inkluderet, så man har lov til at køre en virtualiseret instans af for eksempel Windows 10 i Azure, i en og samme licens og access licenserne er også med, så man kan med en og samme M365 premium licens, der er man faktisk berettiget til at køre Windows Virtual Desktop. Så på den måde er det simplificeret og i sådan set også kosteffektivt. Jeg vil ikke sådan komme i dybden på de forskellige licenseringstyper, fordi det gjorde vi i den tidligere podcast. Og tingene ændrer sig også hen ad vejen, så det ville faktisk være smartere at man slutter op, når man skal bruge det. Det man kan sige, det er, at der er rigtig mange øh, kunder, som allerede er skiftet over på M365-licenseringspakkerne. Øh, Og er man det, så er man allerede berettiget til at bruge Windows Virtual Desktop. Og er man ikke, så er der da bestemt en grund til at gøre det, ud over selvfølgelig de andre features, der er i de her pakker. Så det er et kig værd. Udover licenseringen, så er der selvfølgelig også ting som brugeroplevelsen. I et uh, remote desktop services serverbaseret uh, setup, der er det i sagens natur et uh, serveroperativt system, som brugerne de befinder sig på. Og der laver man en masse tiltag for at få det til at se brugervenligt ud. Men der er nogle funktionelle begrænsninger i og i med, at det er, det, det er at bliver en server. Windows Virtual Desktop derimod, det, det kan også afvikles på et serverOS, det er ikke det. Men uh, det, det optimale vil være at gøre det på Windows 10, og i det her tilfælde kunne det være en multisession Windows 10, som er blevet mulig med Windows Virtual Desktop-produktet, så man kan levere en, en egentlig Windows 10 til brugerne med en, en god brugeroplevelse til følge. Noget andet, når vi snakker RDS kontra Windows Virtual Desktop, det er jo implementering og drift. Fordi det er en lille smule komplekst med rds miljøer. Det kræver et større antal infrastrukturkomponenter eller roller, øh, såsom det kunne være licens øh, og en brokerrolle, webaccess, gateway og database, altså en SQL, SQL database. Alle de her ting skal man have indkøbt og man skal drive det. Det er det der ligger selvfølgelig et stykke arbejde i og en omkostning. De samme roller de skal jo i princippet, eller ikke bare i princippet, de skal jo rent faktisk bruges i Windows Virtual Desktop Men, øh, fordi det er jo funktionelt nødvendigt. Men, for, der er en kæmpe forskel her, fordi alle de her roller, de er leveret og administreret af Microsoft som en service, så man skal ikke længere bekymre sig om de her roller. Igen, en voldsom simplificering af setup'et. I, når vi snakker hosting-miljøer med RDS, så har det også tit været sådan, at mange af de her roller, dem har man lavet shared på tværs af kunder, for, simpelthen for at holde omkostningerne nede. Men i takt med, at man går fra on-prem exchange til 365, der er man nødt til at lave en segmentering, altså en opsplitning af de her kunder. Og det gør, at hvis man skal lave RDS-komponenter per brugerinstallation, så er det knap så kosteffektivt. Og der kan man sige, at der er Windows Virtual Desktop, hvor den her delkomponent kommer som en service- og er i øvrigt inkluderet i licensen, der kommer det jo ind som en sweet spot til at levere også helt lidt til små miljøer. Det betyder ikke, at det ikke kan levere til store, men nu fagner det faktisk også de små miljøer. Og så er der jo snakken om sikkerhed, som vi naturligvis også er nødt til at komme omkring. Fordi de fleste kender jo det her med Remote Desktop Services har den her, nu er det lidt teknisk, men den her port 3389. Dem, der har arbejdet med det, de kender det naturligvis og jeg er da også sikker på, at der sidder nogen ude med røde ører, fordi de er blevet kompromitteret, hvor de har haft en adgang til et ADS-miljø med svage credentials og en usikker adgang, og så er det simpelthen blevet misbrugt. Og det er netop det. Det sker ikke i Windows Virtual Desktop, fordi der er ikke nogen udadvendte åbne porte. Windows Virtual Desktop bruger en teknologi, som hedder Reverse Connect, det betyder, at forbindelsen skabes fra indersiden, og der skal ikke prikkes hul i firewallen udefra. Så på den måde er det også, kan man sige, secure by design. Men man skal altså selvfølgelig have adgang, og adgangen den er omfattet af samme sikkerhedsfunktionalitet, som vi kender det fra Office-produkterne, altså 365 i det hele taget, fordi det er jo basalt set samme komponenter, man bruger eller det, det er de samme komponenter, og vi snakker MFA, altså multi Authentication, Conditional Access, Identity Protection og User Risk øh, og Sign-in-beskyttelse. Så alt det vi kender, al den fede advarens sikkerhed, der er i 365, den dækker også Windows Virtual Desktop, uden at man nødvendigvis skal ud og lave tilkøb til det. Så som det fremgår, så er Windows Virtual Desktop kontra RDS er simplificeret, det er meget moderniseret i den måde, som det skal installeres og køres på, og så er det simpelthen bare en, en sikker løsning. Hvad nu, hvis der sidder nogen derude og ikke er klar til at køre, køre cloud? Altså VVD, det kører jo i, Asia. Hvad, hvad gør man så? Jamen altså, der er jo, der, som I ved, så er der rigtig mange fordele ved cloud med skalerbarhed og fleksibilitet. Men hvis, og af hvilken som helst årsag det måtte være, enten teknisk eller strategisk, at man simpelthen ikke er klar til at gå public cloud, hverken helt eller delvis, så, der, så er der jo en løsning på det. Der er jo for eksempel de her Azure Stack Hub eller Azure Stack HCI løsninger, der gør, at man kan bruge den her teknologi, leveret fra Microsoft, og egentlig også administrere det som en cloud service, men ud af sit eget datacenter. Hvis det er latency-problemer eller data-constraints, som man er op imod, så er der en mulighed for at komme lidt til gode. Men jeg vil også godt lige sige, at der er rigtig mange i dag, der benytter Windows Virtual Desktop i cloud derude, så det er ikke fordi, at hvis man hopper på, så er det, at man først mover på det her. Det, det er en, en, proven technology, så altså, hvis man er i tvivl, så laver en POC for at validere, at det rent faktisk fungerer for jer. Nå Claus, nok om VVD kontra RDS. Hvad er der nyt på Windows Virtual Desktop? Ja, Jamen, det er jo efterhånden ikke nogen nyhed længere. Windows Virtual Desktop, efter det, man kalder 2020 Spring Update, er jo blevet integreret i Azure-portalen i GUI, sådan at man kan lave alle administrative opgaver. Man kan spænde et miljø op fra bunden og konfigurere det og drive det fra GUI'en, hvis det er det, man har lyst til. Men man kan selvfølgelig også, hvis man foretrækker PowerShell, og det vil man jo gøre langt hen ad vejen, hvis man skal automatisere processer, så kan man selvfølgelig stadigvæk gøre det. Det er rimelig smertefrit at komme i luften med en POC eller et kundemiljø, og det er det jo i kraft af, at langt de fleste roller, de kommer, altså service fra Microsoft og er administreret af Microsoft, så på den måde er det jo primært den her stationshost, altså den, hvor vi skal afvikle applikationer på, som man skal beskæftige sig med. Så det er til at have med at gøre. Hvis man gerne vil slippe endnu nemmere fra det nemmere end det egentlig er i forvejen, så er der faktisk også en mulighed, der hedder Windows Virtual Desktop Quick Start, der faktisk, hvis man har en masse subscription og de rettigheder, der skal til, altså man er owner eller contributor på den her subscription, så kan man køre en, en Quick Start-template, og så får man spolet et fuldt miljø op, uden man næsten behøver at røre en finger. Man skal bare lige læne sig tilbage og sippe lidt af kaffen, og så går det lige lidt tid, og så er man op og køre, og så kan man begynde at, at lege med det. Så nemmere bliver det jo ikke. Når først man er op og kører, så skal vi så kigge lidt på de features, som der er. Og en ting, som har været længe ventet, er selvfølgelig Teams Optimering. Og ja, den er på plads, Teams Optimering i Windows Virtual Desktop nu. Hvor at, det er ikke rocket science, man laver den her AV-redirection med WebRTC. Men det gør altså, at performance, den bare spiller maks, også i Windows Virtual Desktop-miljøer. Så der er der en anden ting, som har været ventet med længsel. Og det er den en lille smule nu. Det er det her med at man skal kan administrere sin Windows Virtual Desktop endpoints fra Intune/Endpoint Manager. Det kan man faktisk allerede i dag hvis det er single session Windows 10 man benytter, altså til VDI, levering af VDI desktops. Men hvis det er multi så må man lige væbben sig lidt med tålmodighed. Der kommer et øh, public preview her i efteråret, og det er jo ret nu kan man sige. Og så forventer vi at administration med endpoint manager til multi session Windows 10. Det går general availability i Q1 21. Så det er sådan lige om hjørnet. Så er der er en en anden funktionalitet, nu når det er den her session host som meget arbejdet ligger i. Det er jo der man driver operativsystemet, men mere vigtigt alle de applikationer som skal leveres ud til brugerne. Og hvordan styrer man egentlig let det? man kan selvfølgelig i, i små miljøer gøre det ved at administrere en en template i i Azure som danner grundlag for opdateringer men der er jo faktisk også et preview på noget der hedder Azure image builder som man kan bruge til at lave custom images til levering og en lille finurlighed ved det, det er, at man kan levere uh, det færdige resultat uh, i kraft af Azure's Shared Image Gallery. Det er sådan et uh, repository, man kan benytte uh, til udrulning, og det supporterer faktisk også versionering af de her sådan, uh, images. Så uh, det er jeg sikker på, hvis man er vant til at køre ADS-miljøer, så er det noget, man vil sætte pris på. Og når vi snakker images, jamen så vil vi jo egentlig gerne holde det så øh, simplificeret så let som muligt. Vi er jo bare mennesker. Vi vil helst ikke lave mere end højst nødvendigt. Og hvis man ikke ønsker at installere det i images, så er der den her funktionalitet, som hedder MSI App Attach. Det er, hvor man pakker de her applikationer særskilt, og så mapper man dem ind øh, til, i brugerens session, øh, når de skal bruge dem, øh, uden at egentlig at grise, øh, master masterimaget til. Den funktionalitet den bliver bagt ind i, i GUI'en, også i Azure-portalen, sådan at, at det bliver meget mere brugervenligt, kan man sige. Så er der en ting med administration af miljøet med autoscale. Det har vi jo, og det er jo egentlig baseret på Azure Logic Apps, så det bliver næsten ikke bedre end det. Men hvis man vil spare yderligere, så skal man selvfølgelig sørge for at kigge på de her besparelsesmuligheder, der er i Azure, og her tænker jeg på blandt andet reserved instances, hvor man kan lave en kosteffektiv løsning. Men man kan også, man kan sige, at man sparer ikke ret meget mere, end at slukke en maskine, man ikke bruger. Og der findes eller der kommer en funktionalitet, der hedder Start VM on Connect. Det er til normale VM's i Azure, hvor hvis ikke den er poweret på op, når man skal bruge den og lave en connection, så bliver den det. Og det det, find, det kommer faktisk også til Windows Virtual Desktop. Det er ikke hensigtsmæssigt til multisession, Det er mere tænkt til VDI-miljøer, men øh, muligheden er der. Og så er der selvfølgelig monitorering af miljøet med Azure Monitor, som øh, faktisk også er blevet lidt mere ud af æsken med ressourcestyring, altså CPU og memory og, og, og disk øh, performance, hvor man har mulighed for at se, om miljøet det nu også har det godt, så man proaktivt kan tage vare på det, øh, inden det begynder at gå ud over de stakkels brugere. Som en afsluttende kommentar. Fordi tiden, der løber, så kan man jo høre, at Windows Virtual Desktop, det er en mulighed bestemt til levering af de her ressourcer, brugerne skal bruge til at udføre sit arbejde. Og vi har jo faktisk også her under den situation, vi står i, det her, som vi kalder the new normal. Altså, og det vil vi jo nok se i stigende grad, at der kommer mere og mere hjemmearbejde, også når vi kommer tilbage til en normal tilstand. Og det, Langt hen ad vejen, hvis man har nogle ressourcer, som ikke er web-enabled, eller software, altså service, og som man bare kan bruge som en service i en browser, jamen så er der stadigvæk brug for Windows Virtual Desktop-teknologi, og det kan man simpelthen bruge til de her situationer. Nå, Claus, jeg kan høre, at der er jo der er masser af indhold i hele det her Windows Virtual Desktop-univers, og det er jo et, et moving target. Men øh, vi, kan ikke nå, vi kan desværre ikke nå mere i dag. Tusind tak for din, din meget, meget fine gennemgang. Tak fordi I lyttede med.